Men ok, der er flere katastrofer på vej. I MASH om et øjeblik. Har du glemt, hvordan man smiler? Har du fået gule tænder af for meget rygning, te, kaffe og rødvin? Prøv Ny Denivit. Ny Denivit er endnu mere effektiv mod misfarvning og endnu blidere mod tænderne. Så blid, at du kan bruge den hver dag. Find smilet frem med Denivit. Denivit er effektiv mod misfarvning og blid mod tænderne. Hudda, hvor er du? Hudda? Nå, så er det her, du gemmer dig, hva'? Nå. Det lykkedes os at skaffe kyllinger nok til vores nye tilbud, McChicken, til kun 15,75. Men det har ikke været let. Roundup fjerner alt det besværlige ukrudt. For eksempel skvallerkål, mælkebøtte og kvikgræs. Sprøjt direkte på bladene, så trænger Roundup ind i planten og ned i rødderne. Ukrudtet visner så let. Roundup med sikker virkning. Catches uden farvestof. Ren frugtsaft. Ægte lakrids. Ren smag. Always look on the bright side of life. Catches. Naturligvis. Nivea Body Milk indeholder nærende og plejende ingredienser, som beskytter din hud og holder den blød og smidig. Du både ser det og føler det. Nivea Body. Mild omtanke for hele kroppen. Nivea butikskonkurrence. Take 7. OK, cut. Tak skal I have. Frisk inspiration fra Krafts køkken. Prøv for eksempel fransk krydderdressing fra Kraft. Med frisk creme fraise, urter, løg og hvidløg og et pift af sennep. Perfekt til bagte kartofler, delikat kold sovs eller til din friske salat. Vær med i Krafts konkurrence om en familierejse jorden rundt. Se mere om konkurrencen i din lokale butik. Du kan ringe hver uge og øge dine chancer. Ring 38 38 33 00. Jeg ønsker ikke at se ud som en 18-årig igen. Jeg har det godt med at være den, jeg er. Og de fine linjer i min hud er en del af mig. Men linjerne kan udvikle sig til rynker, og det ønsker jeg ikke. Det er derfor, jeg bruger Oil of Olay. Nye Active Beauty Flute. Nu tilfører hver dråbe din hud dobbelt så meget fugtighed og reducerer de fine linjer, før de ser ud som rynker. Nye Active Beauty Flute fra Oil of Olay. Blød hud ser altid lidt yngre ud. Vi havde ikke set hinanden i mindst et år. Vi fejrede gensynet på Jensens Bøfhus. Lækker frokostbøf til kun 35 kroner. Jensens Bøfhus. Store bøffer, små priser. Hos Q8 kan du nu vælge at bruge kviktanken, når du tanker benzin. Du kan betale i butikken, som du plejer, eller ved selve den stander, vi kalder kviktanken. Og det kan jo være ganske rart at kunne tanke kvikt, når det går helt til, ikke sandt? Kviktanken. Hæv benzin, som du tanker kontanter. Åh nej, den plet får jeg aldrig af igen. Købte du vaskepulver? Jamen, jeg troede, at du forventede effektivitet. Så jeg brugte kviktanken. Ja, nu skal du heller ikke blive alt for kvik, vel? Kosmo. Verden er lille. Mulighederne uendelige. Nu også for børn. Her kommer noget helt nyt. Ny V6 Extra Fresh. Den er ekstra frisk, ekstra længe. Og så indeholder V6 aktiv karbamid, som giver tænderne ekstra beskyttelse. Men det bedste af det hele,
det er smagen. Prøv V6 Extra Fresh, en helt ny fornemmelse af friskhed. V6 Frisk mund, rene tænder. I morgenaften byder TV2 Sporten på højdepunkter fra Superligaens tredje sidste spilledag kl. 20. Eddie Murphy byder som sædvanligt på højdepunkter af flabbethed i eventyrkomedien Golden Child 2055. Og Jens Grobo byder på en mandesnak om et prekært emne. I morgenaften er ægteskabet til debat. Men tag det roligt. For dem, der sætter det til debat, det er bare mænd. Jeg tror, det vi skal til at lære, før vi overhovedet snakker om ægteskab, og vi snakker om kirker, og vi kan komme... Det er det der, vi skal simpelthen lære at være ordentlige mennesker. Nu må I være menneskelige, og ikke være så åndelige, så I går op og bliver vor herre. Er det sådan, at I ligefrem står og bytter i porten i præster, og vil gerne af med de her bryllupper? Der er nogen, der gerne vil. Vantro! I skylder hinanden noget. Bare mænd om ægteskabet. Søndag aften 22.35 her på TV2. Og så er det i morgen en meget nervøs Neil Avedon konfronteres med nævningenes kendelse. De, der følger Stephen Botchkos kriminaldrama Alibi for mor, vil vide, hvad jeg snakker. Vi har taget det første skridt. Hvert år i pinsen sætter motorcykelfans fra hele Europa hinanden stævne i Silkeborg. Og her kan de se højdepunkter fra denne Super Rally Festival, som den forløb sidste år.